Hello and welcome to the School Bus channel. Today is gonna be in Danish because today we have a group of children with the bus who is from Denmark. Yeah, faktisk så de fra Jylland, så det kommer til at foregå på jysk i dag. Og den første ting vi har på programmet her, det er at vores agurk, som havde fået blomster sidst. Det ser ud som om, at manden, der har vandet dem, er kommet til at skylle alt jorden væk. Så vi skal hen og have fundet en måde at smide noget jord på. Er I klar, børn? Har I sæl på? Så kører vi! Okay, børn. Så har vi fået læsset. Er I klar til køreturen? Nu skal vi op med jorden, der mangler. Puha, ja. De er da godt nok noget udskyllet, de rødder der. De er helt op af jorden. Lad os endelig få noget jord smidt på. Hvordan er det sket? Ej, hvor pokker! Jeg troede, at vi havde jord med. Kan du se at komme væk med dig, frø? Har du spist al jorden? Ej, altså. Så har den bare lige spist al jorden der. Uden jeg har lagt mærke til det. Se at komme væk med dig. Så, nu er det altså nok. Kommer robotarmen altså. Ja, nemlig ja. Så er vi på den igen, hen og have nyt des. Så i dagens anledning, der bruger vi en automatisk robothånd, børn. For normalt så har vi faktisk en hel maskinstation med en vogn og en traktor og en anden traktor, som man ikke behøver at spænde fra hver gang. Således at jeg faktisk havde kunne transportere jorden med traktoren og læste det med den anden traktor med frontlæsser. Men desværre så er det hele blevet konfiskeret af NASA. Så det bliver en TSG og en robotarm i dag, børn. Ej, der er også rødder her, kan I se det? Kan jeg vide, om det er fra den store plante? Sådan, så prøver vi igen. Og der er vist ingen frøer den her gang. Sikke et flot arbejde, I står alle sammen. Hvor kommer det mon fra?
Ja. Åh, det kan være, at vi lige mangler en lille bitte smule herom. Og så tror jeg vist, at planten den er glad igen. Hvad skal vi så nu? Nu skal vi i hvert fald ikke køre mere med jord. Det er alt for hårdt, og det er alt for farligt, og bussen vælter nogle gange, og alt muligt. Jeg tør slet ikke at sidde her, når vi skal være så vilde. Okay, så har jeg en anden idé. Jeg har et frø, vi kan plante. Vil du være med til det? Ja, det vil vi gerne! Okay, så kører bussen videre. Jeg skal bare lige være sikker på, at børn har I set efter? Hvor mange? På måde to agurker, der vil komme. Jeg tror nemlig, at alle blomsterne bliver til agurker. Der er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Og her har vi toppen af planten. Ja, nu er vi næsten helt op ved solsikkerne. Kan I se, hvor store de er blevet? 2 styks. Oppe i toppen af junglen, hvor solsikkerne gror. Okay. Men lad os køre afsted. Det er hernede, det hele det foregår. Her er der nemlig et vandmelonfrø. Det kan vi tage. Nå, et honningmelonfrø. Melona og honningmelon. Det kan vi tage med. Okay, så vi putter et frø her. Og så skal vi bare være sikre på, at det er dækket af jord. Og så ser vi, om der kommer noget. Sådan der. Så har I været med til at plante noget i dag. Lille ting, vi skal op. Og det foregår herover. Jeg har i dag inviteret Scooby-Doo. Og det vi skal, det er, at vi skal op og se den her kæmpe plante, som I kan se ud af jeres venstre vindue. Den startede derovre, og nu er den groet hele vejen herind. Der står en aloe vera her. Og så er den groet op, og op, og op. Og den ender faktisk helt derop. Så det, der skal ske, det er, at vi skal prøve at se, om vi kan lokke Scooby-Doo til at tage den her på hovedet. Og så skal han så hoppe derop. Og Scooby-Doo, hvordan, du er en meget modig hund og sådan noget. Hvordan har du det med at skulle det? Er du frisk på udfordringen? Åh, Scooby-Doo, du skal ikke være bange. Det er ikke farligt. Hvis du falder, så lander du på de her store blade. Det er ligesom trampoliner. Du kan slet ikke slå dig. Er du klar? Jeg er sikker på, at det nok skal gå det hele. Se, nu kommer jeg kameraet herind. Og så får du det på hovedet. Så får du det på sådan her. Er du klar? Er vi klar, Scooby-Doo? Det er bare ligesom at hoppe på trampolin. Er du klar? Og alle børn i den skolebussen, hvis I lige tager under jeres sæde, så er der VR-lærebriller, I kan tage på. Og så kan I se direkte, hvad der foregår på skærmen her via de der briller der. Er I klar? Scooby, du må begynde. Pupu! Pupu! Wow! Det er ikke sporfarligt, vel, Scooby-Doo? Kan du komme højere op? Nu er jeg godt nok langt ned. Men kan du se, at man kan slet ikke falde ned og slå sig? For der er bare bløde grene alle steder. Kan du se toppen, Scooby-Doo? Den er her. Den har slet ikke åbent sig endnu. Det ser ud til, at den er klar til at gro mere. Den har også stadigvæk nye slyngearme klar. Jeg ved, hvad det er for en plante. Nå, er du klar til at komme ned?
Bare hop, Scooby-Doo. Åh, Scooby-Doo. Er du okay? Det var da ikke så slemt, var det det? Men Scooby-Doo, han var faktisk rigtig bange, og han ville meget hellere have været inde i bussen, eller bare været blevet i seng i dag. Okay, Scooby-Doo. Nå, jeg tror, at det var rigtig godt, at det hele er overstået. Og så vil jeg gerne sige tak for i dag, og tak for indsatsen. Øj, du er godt nok også blevet mudret. Vi må se, om vi kan lave en vaskestation til dig. Men prøv at se, jeg har et rigtig fint sted, hvor vi kan sove i nat. Scooby-Doo, du kan hoppe op på skolebussen. Så skal I se, så kører vi et rigtig fint sted hen. Prøv at se her, Scooby-Doo. Det er til dig, det mos der. Her kan du ligge og slappe lidt af nu. Så må du gerne se lidt glad ud. Og hvis du vil op og holde os blødt, værsgo.